Som man kan se her, så er der ret stor forskel på de her to telefoner. Særligt når vi taler farver, så er der noget mere spræl i P30 Lite. Men lad os tage nogle håndfaste hardware specs. iPhone XR kommer i versioner med 64, 128 eller 256 GB hukommelse, men uden plads til hukommelseskort. Den har batteri på 2942 mAh og lynopladning, men en lynoplader skal man selv købe for en ca. 400-500 kr. Og så har den også trådløs opladning. Skærmen er 6,1 tommer med HD opløsning. Det giver en skarphed på 326 ppi. iPhone XR har et kamera med 12 megapixel med blænde på 1,8, og der er optisk billedstabilisering. Der er ingen optisk zoom. P30 Lite kommer i en version med 128 GB, men der er så også plads til hukommelseskort op til 512 GB. Batteriet er på 3340 mAh, og der er lynopladning med den oplader, der følger med i æsken. Den har til gengæld ikke trådløs opladning. Skærmen er 6,15 tommer med fuld HD opløsning med skarphed på 415 ppi. Kameraet består af tre optikker på bagsiden, et på 24, 8 og 2 megapixel, og der er en blænde på 1,8. iPhone XR kører med iOS 12, og Huawei P30 Lite kører med Android 9 og Huaweis egen Emotion UI 9 trukket hen over. Det giver to ret forskellige brugeroplevelser på de her telefoner. Emotion UI var tidligere ret tung at danse med for Huaweis telefoner, men da jeg strammede op med tiden, og brugerfladen kræver ikke helt så meget power af telefonen. Brugerfladen i P30 Lite glider hurtigt og godt. Man kan vælge at beholde det setup, der er i brugerfladen fra start, eller man kan vælge at tilpasse stort set som man vil, og det er en stor styrke ved P30 Lite sammenlignet med iPhone XR. Der er meget begrænsede muligheder for at tilpasse udtryk og stil. iOS 12 i iPhone XR kører ligeledes rigtig fint og hurtigt. Udover flere muligheder for at tilpasse brugerfladens udtryk i P30 Lite, så er der også rigtig mange muligheder for at justere indstillinger og optimere batteriforbruget. Man kan sikre særligt følsomme filer i sikre mapper, og der er i det hele taget mange flere muligheder for at bruge P30 Lite helt som man vil i forhold til iPhone XR. Når vi taler hastigheden i brugerfladen, så er iPhone XR lige et nyk kraftigere og mere kraftfuld end Huawei P30 Lite. Brugerfladen er som sagt hurtig i begge telefoner. P30 Lite har Kirin 710 processor og 6 GB RAM, mens iPhone XR har A12 Bionic processor fra Apple selv og 2 GB RAM. Det er tal, der ikke nødvendigvis siger en så meget, da Android og iOS er bygget op på meget forskellige måder. Lad os i stedet for se på, hvordan de to telefoner klarer sig mano a mano. Til almindelige apps, så klarer P30 Lite sig faktisk lige så godt som iPhone XR. Men når vi åbner spil, og særligt de krævende spil, altså de store, flotte, grafisk tunge spil, så halter P30 Lite altså lidt efter iPhone XR. Kameraet og billedkvaliteten i de billigere modeller er noget, det er lidt bekymret for. Men der sidder faktisk okay kamera i de her to telefoner. Traditionelle billeder har god skarphed og fine farver, men vi ser faktisk også ret hurtigt nogle forskelle. Der er bedre zoom på P30 Lite med 2x optisk zoom, og makrobilleder tager P30 Lite også uden problemer med fin sløring af baggrunden. Med iPhone XR får man bare lidt skarphed over det hele. I mørke klarer XR sig egentlig overraskende godt, men den kan ikke levere helt samme kvalitet som P30 Lite, der trods samme blændetal formår at få mere lys ind på billederne, og dermed giver nogle bedre farver og detaljer. P30 Lite er den bedste telefon af de to nyeste telefoner fra Huawei og fra Apple. iPhone XR har godt nok en lidt mere kraftfuld motor til at drive telefonens brugerflade, men på de fleste kriterier så trækker P30 Lite helt grundlæggende fra Apples billige telefon. Og så er det lige det med prisen. Der er nemlig en verden til forskel på de her to telefoner, når vi taler pris. P30 Lite kan købes fra ca. 3000 kr. Med abonnement i 6 måneder, og det er for 128 GB hukommelse. iPhone XR med 64 GB hukommelse koster fra ca. 6000 kr. Uden abonnement. Det betyder med andre ord, at det er mere end dobbelt så dyrt at anskaffe sig iPhone XR. Og det er altså for 64 GB versionen. Vil man have 128 GB, ligesom det også er på P30 Lite,
så skal man lægge 500 kroner ekstra. Og da P30 Lite samtidig er en bedre telefon end iPhone XR, så giver det ligesom sig selv, hvilken af de her to telefoner, man skal købe.